inkompetent producer. That's what I want to hear. Kan du kode nu? For vi har en seriøs samtale her. Lige fra starten lød det bare godt. Ja, ikke? Lige fra starten. Det er også takket være troldmanden fra Gistrup. Det er Black Magician. Iklædt sort, drikker sort kaffe. Så vi skal ud noget Black Magic nu. Sorte monitors, sort skærm. Fuck det. Signals my time apart. Sagtens sådan en klip, altså i forhold til musikken der. Ja. Ikke, altså, jeg tror vi er sådan ret enige om, hvor det sådan Det tror jeg får klippet på det. Så ikke engang Skal der mere bund på? Macspace siger du? Macspace. Hvad er der Macspace? Lad os se hvordan det lyder. Yo, Nibu. Vi tager bare PC laptop indstillingen er klar. Jeg er en glad en. Hvad så? Er du tilfreds indtil videre, Katrine? Ja, det må man sige. Det må man sige. Det Er det noget, vi tvinger dig til at sige? Nej, vel? Det er virkelig godt. I er sgu nogle knager. Nogle knager. Er det en god ting? Ja, det er det. Det ved jeg ikke. I kan jeres ting. Så jeg vil gå hjem, jeg vil drikke min kaffe ud, og så vil jeg tage hjem og bare nynne hele vejen og være glad. Fedt. Fordi I har bare gjort mine dage gode. Er der noget? Er det for gården ud? Ja, Hvis du skulle sige noget til dine fans derude, hvad skulle du så sige? det må man sige, gør det. Hey. Det er svært at gøre andet, kan man sige. Det kan bare være sådan en... Hvad? Har du købt et kamera? Siger jeg til dig. Hvad er det for et kamera, du har købt? I know nothing. Hvad det er for noget? Ja. Hov. Du skal... du fik sgu den sammen. Men også svært. Er du en turning? Nej, jeg må ikke slå mig. Nej, du skal lige svare først. Der er bare burger, ja. 4. Hvor kan man stadig se vilde bjørne i Vesterbro? Okay, Thor. Firma med. Hvilket havdyr bruger blæksen til Jeg skal lige lave Ja. lidt intro, så kan du klar. What up? Sådan der. Så er vi samlet. Jeg tager lidt. Ja, så. En etter, siger du. Ja. Hvorfor springer varme rørende... Hvad? Du vil lige have et zoom af. Hvorfor springer varmerørene nogle gange om vinteren? Det er jo fordi, du fryser, det ved vi. Nej, det er lige til blokken det her. Okay, spørgsmålet lyder: hvorfor springer varmerørene nogle gange om vinteren? Og så siger han, det er fordi det fryser. Men svaret er, fordi vandet udvider sig, når det bliver til is. For helvede! Lortespil. Ja, lad os se. Kan vi lige få et zoom her på mesteren over dem alle. Otto Leisner. Fede kons. Fuck dig og dit lortespil. Det mindste øl er gode, right? Jo. Otto. Hvad, er du racist? Hvilket drikke blev meget populær i det 18. århundredes Europa? Hvilket drikke blev meget populær i det 18. århundredes Europa? Kaffe og øl. Godt ikke, du får slået den her i hovedet, hvis ikke du... Ikke kaffe. Så sorry, my man. Det er fucking spil. Nå, jeg vil gerne have en tur til. Nej. Tak. I hvilken retning vandrer rensdyr om foråret? Det kunne da være dem alle 4. Nej, det er nordpå for helvede. Ja, det er det, siger jeg. Op til julemanden. Hvad fanden? Fandme dygtig, Martin. Efter du har svaret, du så, at han sagde nej, eller hvad? Efter jeg lavede øjnene. Så skal du spille quizspil. Når jeg giver et af 2 svar, jamen så giver jeg jo bare lige det ene, og var det forkert, så tager jeg det andet, så vinder jeg. Okay. Super. Vi ses. Øst og vest. Vi ses da. Hvilket land i verden producerer mest ris? Ris. Det er Kina. Jeg tror, det er Kina. Indien. Jeg tror, det er Indien. Jamen. Welcome to the rice. Det må... Eller Vietnam, der er du faktisk. Har jeg set? Jeg siger, jeg vil gerne have Kina til 500. Det er Kina. Sådan. 500 point. Ja. Yeah. Altså, jeg har jo snart været vågen i 12 timer nu. Har du? Ja. Gotta earn that dough. Nu kan vi lige se. Den nye lejlighed. Game of Thrones, baggrunden. Must. Blok. Hvad bliver det første gang, at
Sprøl han går på vloggen. Det tror jeg. Er det nu eller? Ja, Det er byen. Ja, vi har også lige et par små klip ned fra hvad foregår der her? Basement. Er det min porto, jeg glemmer at slukke her? Det kommer med nu, Mikkel. Ej, jeg gider ikke læse titlen op, heller. Ej, men hvor finder man så folk? Altså, Der jeg tænker, er der bare en central, hvor man hyrer dvæve til den slags porno der? Jeg lavede den her til vores bid her til Instagram. Så lavede den sådan en lille hurtig fades. Fordi så har jeg lavet det sådan, at den looper. Ja. Fordi at når den starter, så er den jo sort, og så... Nå. Hey! Ring is the man. Har du hørt det nye, jeg har lavet? Efter Atomic Bomb eller hvad? Det der, jeg smed det faktisk, jeg tror jeg smed et link ind til SoundCloud'en. Det bliver Mike Collins nye Flake project. Ja, vi laver noget nyt sejt, du ved sådan, fordi vi er seje, right? Så laver vi sådan noget musik, man tjener penge på. Vi er færdige med at lave kunstnerisk musik, for nu laver jeg kun penge. Jeg er nødt til at lave penge. Jeg er nødt til at lave kun penge. Ja. Jeg er nødt til at have sådan vi skal have sådan en kunstnernavn. Vi skal være sådan Daft Punk-agtigt ud. Der er ingen, der ved, hvem vi er. Vi laver bare fucking dope musik. Og nu har jeg lige sagt det på bloggen. Fuck! Der var den plan. Ja. Det kan jeg godt høre nu i hvert fald. Wow. Jeg kan mærke dollarsene, de regner ned. Ja. Er du klar til at lyve på kamera, Anders? Ja. Altid. Ja, flotteste mand i verden. Jeg ved ikke, hvor meget han er blevet introduceret nede på Basement. Vores tredje mand. Begrænset. Han før omtalte, jeg tror vi nævnte dig som kassemester i den første vlog. Ja. Så hvem er du? Hvad ved du? Hvad kan du? Jamen, så Anders, og du har forestillet dig at styre regnskabet, og så lave noget lyd en gang imellem. Ja. Super. Skal jeg se, om jeg kan indstille en lækker fokus på noget. Look at that face. That's the money maker. Vi kan lige snakke lidt om, at nu er det... Hvad dag er det? Lørdag. Nej, det er torsdag. Ja. Det er torsdag. Fuck, det var ikke engang tæt på. Sådan er det, når man er i Sega Sound jo. Ja. Det er fordi, vi er hele tiden på farten. Vi ved ikke, hvilken dag det er. Vi arbejder simpelthen så hårdt, at vi ikke Vi arbejder ikke om natten, så... Vi arbejder også i weekenden. Det er 2 dage siden, vi lagde den første Katrine Schmidt live session ud. Gone. Og det er gået rimelig godt. Hvor mange views har vi fået? 15.000 på de 2 dage. 2 dage siden, 48 timer siden vi lagt ud. Så det kan jeg sige mega tak for den modtagelse, den har fået. Det har virkelig været over al forventning. Det er virkelig, virkelig vanvittigt. Og husk på, der kommer 2 mere live sessions. Der kommer et cover af en irsk folkesang, hun har lavet sit eget cover af. Og så en original sang der. Det bliver mega fedt. Vi har fået nyt brætspil. Sega Sound brætspillene. I Sega Sound spiller vi rigtig meget brætspil. Når vi ikke arbejder rigtig hårdt med musik. Jeg vil gerne... Vi begyndte sådan på brætspil, før det blev cool. Ja, det er præcis. Det var faktisk... Det var os, der startede dealen. Tiny Epic Quest. Jeg har lige modtaget den her. Og... Endangered Orphans of Klondike Cove. Det er muligt at læse det der. Det er så meget skummelt ud. Det er det også. Det handler om at sørge for, at ens forældreløse børn ikke dør. Og hvis I ikke har set Katrine Schmidts første live session nu, så kan I bare lige klikke på linken lige her. Hvor? Lige under mine fingre. Lige der? Ja, er det ikke så meget? Ja, det er lige der. Så er jeg sikker på, at Kolding lige putter sådan i sådan en boks. Ja. Man lige kan klikke på. Det kan vi godt finde ud af. Ved magi kan man bare komme ind og se videoen. Se den. Og hvis I har lyst til at lave en live session sammen med os, så skriv til os på Facebook. Super.